Nu skal vi til at have en ny A-klasse. Hvem vil have dem? Det er nok meget godt, men vi slår af alt andet, så det er klart, at det er cool nok. Behøver ikke at tænke på, hvem der er bedst, hvem der har det bedste ry, og hvem der altid har en fest. Lærerne, de blev chokeret, da vi tog vores første test, for vi dem, der skriver dramaklassens nye manifest. Så Katrine, Anders, Mette, ville ønske, vi var dem, der til næste år skulle træde ind ad dørene igen. Dem, der blander sig med mængden, men også har sin egen stemme, for i vores fællesskab kan du altid finde en ven. Jeg kom alene, men der kom 26 til, vi dem i dramaklassen, det skal der mod til. Jeg kom alene, men der kom 26 til, vi dem i dramaklassen lukker skolen ned, ned, ned. Det tredje er igen. Det er lyden af MGP. Det er lyden af det. Tredje, jeg er simpelthen nødt til at spørge jer. Er I okay? Er der noget, jeg kan gøre for jer? Altså, jeg tror lidt, at det vi har brug for, det er... Skoledag, god skole, sød lærer, så vi helt okay. Helt okay. Har ikke tid til dans, der ud hele natten. Og i morgen er en helt god dag. Bare hop i den morgen, kør rundt med vores hue på en bajer, til vi bliver helt bag. Altså pat. Skoledag, god skole, sød lærer, så vi helt okay. Klokken bliver snart 9:30. Se træde af som et hold ned i kan i lang kø, ja vi er talrige. Cutter nok køen, for det kan vi lige meget, for vi er stadig klassige. Ikke ting bestiller bare, køber vold til mine børn, mamma betaler. Modul forsvinder bare, siger hvor kom den aflevering fra. Han kom for sent som en slakker, med min kande kaffekop som jeg drikker. Spiller, og når Mathildes næse kilder. Når vi tænker på tredje A,
lette, umuligt at tælle. Kun muligt at fest, de siger næste år bliver de bedst. Vi ved ikke hvad fuck vi gør med det. For sabbatårene kan være skræmmende. Selvom A-klassen er larmende, er vi stadig inde i varmen. Tro os, vi skal nok kunne klare det. Holder aldrig lav profil, vi gør alt vi gør med stil. Alle brancherne det ringer, aldrig still på vores mobil. Jamen lidt vi bliver studenter, derfor vi så klar på at det nu det går ned. Giv mig noget vi kan skåle med. Giv os et ro og mæg, ved godt gymmet må lide til. Vi klarer nu til at komme videre, det er lige meget vi kan en plan. At selvom tredje A går ud, vil vi aldrig tabe det. For det står i lommen, hvad står de lommen hjemme sagde. Se hvordan vi ikke bliver træt af det. Se hvordan vi har den fedeste klasse. Har aldrig taget det hele for givet. For hvis ikke vi har haft A, hvad vil mening, hvad vil livet, hvad vil livet.